Beklager så mye, at jeg er sen. Timen min varede lidt længere, end jeg troede. Hvorfor jobber og studerer du så mye? Når skal du slutte på skolen? Hvad? Jeg har ikke tænkt at slutte på skolen. Har du ikke? Nej, ikke hvis jeg vil blive kirurg. Ikke være dum. Hvordan skal du blive en god husmor, hvis du jobber 80 timer i UK? Husmor? Vi er jo ikke engang forlovet. Hvorfor betyder det noget nå? Jeg ser, at du er nervøs. Svette hænder. Har haft det, siden du var lille jente. Og hvordan skal du blive kirurg med svette hænder? Du kommer til at miste skalpellen. Beklager, men jeg vil ikke lade hende operere på mig. Jeg er enig. Kanskje du ikke er men for at blive kirurg. Det går fint. Vi ved, at du er smart, kær. Lad sønnen min tage vare på dig, så kan du fokusere mere på familien. Og hvorfor skulle ej kvinde ville blive kirurg uanset, når hun heller kan være hjemme med familien i stedet for at skære op folk? Okay, ingen mere snak om skæring. Lad os bare bestille mat. Senere. Du lader dem håne mig gennem hele middagen. Anaya, du ved, jeg altid støtter dig. Men du må være realistisk nogle gange. Realistisk? Du er ikke ment for at blive kirurg, Anaya. Du har et møgt hjerte. Og at skære i mennesker, det er ikke særlig kvindeligt. Hvad ved du om, hvad jeg er ment for? Jeg er bare objektiv. Du håndterer ikke stress godt. Bevis af. Jeg synes, hænderne dine er søde, men du må blive seriøs om fremtiden. Om vor fremtid. Hvordan skal du opdrage barn, hvis du jobber hele tiden? Jeg trænger nogen, som kan hjælpe mig at starte familie. Og støtte mig, når jeg starter. Bedrifter. Kanskje jeg ikke bare vil være kone og mor. Du hører aldrig på mig, Vun. Ikke sig det. Du kommer til at ombestemme dig. Drømmer ændres. Ikke mine. På universitetet. Behandle dette som en ægte patient. Hvert mindste bevægelige greb tæller. Beklager, jeg mente det ikke. Det går bra. Vi afslutter her. Det var timen for i dag. Husk at tænke på praksismuligheder og felt, du vil udforske. Meld dig på, før semesteret er over. Anaya, det er en kirurg, jeg kender, som trænger en student og vejlede. Jeg anbefalede dig først. Meg, hun er svært dygtig og flink med unge. Jeg ved ikke. Familien min, kæresten min, de støtter mig ikke. Kirurgi er krævende. Du må være 100% dedikeret. Men tænk nøje gennem, hvad du vil. Hvad giver dig mening og glæde? Ingen familie eller kæreste kan bestemme det for dig. Hjemme. Længste arbejdsdag nogensinde. Jeg er skrubsulten. Vund, jeg skal skygge en kirurg på sygehuset på lørdag. Greit, jeg er ude om 10 minutter. Lad Nomad til mig, og husk, vi har middag med Katie og Matthew i morgen. Faktisk. Ikke for mig. Jeg er gravid. Og jeg gratulerer. Tak. Vi ligger ikke langt etter. Jeg ved ikke med os, det passer ikke ind med studierne. Etter medicin følger mange år med praksis. Du trænger ikke gå på skole. Når jeg lykkes i business, tager jeg vare på dig og barna vore. Jeg vil ikke blive taget vare på. Jeg vil tage vare på andre som leje. Jeg har sagt det før. Den bedste måde at tage vare på folk er at opdrage sine egne barn. Under middagen. Havde du virkelig trængt at gøre det så kleint? Jeg har fortalt dig så mange gange, hvor vigtigt dette er for mig. Jeg vil blive kirurg. Ja, jeg ved. Fordi en kirurg reddede livet dit, da du var liten. Ja, og jeg vil ikke være her uden hende. Hvorfor vil du hellere være kirurg end mamma? Det kunne være så let. Jeg vil ikke have det let. Jeg vil følge drømmene mine. Jeg troede, den drømmen ville gå over. Jeg går og studerer. Ikke glem familielunchen i helgen. Hvad? Den er på lørdag? Det er, når jeg skal til sygehuset. Det var den eneste dagen, som passede alle. Selvfølgelig spurgte du mig ikke først. Skolen igen. Alt bra, Anaya. Du virker distraheret. Bare lidt trødt. Ikke glem praksisen på lørdag. Jeg kan ikke lege vel. Nu kom op. Jeg skønner. Men hvis du ombestemmer dig, bare mød op. Familiemiddag. Kan jeg få alles opmærksomhed? Jeg er så heldig, som har mødt Anaya. Vakker, smart, omsorgsfuld. Du bliver en fantastisk mor. Derfor, Anaya, vil du gifte dig med mig? Applaus. Ikke vær nervøs. Bare sig ja. Dette forstyrrer alt. Dette er de vigtigste årene for uddanning af mig. Jeg sagde nej, Vun. Jeg beklager. Jeg kan ikke. Jeg vil blive kirurg. Jeg må fokusere på karrieren. Er dette en spøg? Dette er ydmygende. Jeg har fortalt dig mange gange, hvad jeg vil. Du har aldrig lyttet. Jeg elsker dig! Hvordan kan du sige nej? Du snakker altid om din fremtid. Jeg har drømmer, du aldrig har støttet. Du vil angre. Kanskje, men jeg vil aldrig angre på at satse på mig selv og mine drømmer. Hjemme? Tænk dig godt om, Anaya. Gå frivillig på barneafdelingen i stedet. Nej, mamma. Jeg vil ikke være frivillig. Hvis du går nu, går du fra familien. Ingen støtte. Jeg vil redde liv. Og om jeg må gøre det alene, så gør jeg det. På sygehuset. Beklager, jeg er sen. Du er akkurat i tid.
Jeg er Dr. Russo. Jeg er Anaya. Beklager svettehænder. Mine er tørre af vel håndvask. Du reddede livet mitt, da jeg var liten. Det er derfor, jeg ville blive kirurg. Men hvorfor vil du blive kirurg? Jeg vil redde liv og hjælpe mennesker. Der er det alt, du trænger. Men hvad om alle havde ret? At jeg ikke klarer det? Er det, hvad du tænker, eller hvad du har blivet fortalt? Øvelse? Diaperpost. Bare du og patienten. Alt andet forsvinder. Du klarer det. Tag denne som et minde. Du er kapabel. Du trænger bare at tro på dig selv. År senere. Anaya? Vund. Jeg skulle sagt undskyld før. Vi alle skulle det. Jeg er så stolt af dig. Hvorfor nå? Jeg er syg. Hjertet mit. Og alle siger, du er den bedste. Jeg har ikke penge. Jeg blev aldrig den forretningsmanden, jeg skulle blive. Vær så snil, hjælp ham. Selvfølgelig hjælper jeg. Det er derfor, jeg blev kirurg. Om du vil have denne historien i videoformat, voiceover eller manus til teksting, kan jeg også hjælpe med det. Skal jeg lage en norsk fortællerstemme voiceover-stil for denne også?